Fisk. Deviator. Pike pattern. Fin fisk her. 30 minutter ind i fiskeriet. Det er en god start. Nu skal vi se, om vi kan lande den. Bum, mand. Fin fisk. Kæft, den flader var den, de vil der. Nummer 2 fisk. Ikke så stort. 50 cm eller sådan noget. Men de er godt tykke. Det er så lækkert. Jeg skal få den afbrud ud. Kig. Ja. Åh, det er mega på GoPro, det der, bro. Ja. I dag noget af det, vi bruger til gedderne. Jeg bruger en Savage Gear MPP 2. Sammen med et Revo Beast. Som mit setup. Som avn, der kører jeg nogle chats i dag. Lige nu der har vi en cannibal chat på, en af de store. Og så for at dokumentere lidt af, hvad der sker under vandet, så har vi Vestin Escape Cam på. For måske forhåbentlig at få et fedt take. Nå, hvis vi lige skal tage mit setup. Jeg kører med Savage Gear SG4 stang. Jerk Specialist 70-100 gram. Så kører jeg et sådan en relativt stor multi på et BFT, jeg tror det er størrelse 300, så noget 0,29 spiderwire. Så de avn jeg har kørt med i dag, det er sådan primært jerkbaits og crankbaits. I dag har vi fået, indtil videre har vi fået to fisk på den her. Deviator i pike pattern, den er altså super fed, 12,5 cm. Den går lige præcis under overfladen, så man ser i hvert fald, hvis man har fisk efter. Og ja, en anden arm, som også har været succesfuld i dag, har haft en del følger på den. Det er den her Gravity Twitch, den store UPM. Man kan få den i en del forskellige farver. Pissefed. Det er i hvert fald en af mine yndlingsarm til gidderne. Især når de er aktive. Ja, båden var stoppet, den drev bare. Nå, tredje fisk. Deviator, den er altså varm i dag. De smasker bare til den. Vi ligger i den her vi her. Det er som om, de samler sig. Jeg ved ikke helt hvorfor. Fin gedde her. Hvad er den? 70-80? Måden vi fisker de her deviators på, det er en relativt kort stang. Den er 6,6 fod. Og så giver man nogle sådan nogle ryg her, jerks, som får arven til at gå, som sådan skyder ud til siden. Og det er her, når vandet det er sådan lidt koldt, så det kan være giftigt. Og lige give den en pause. Giv den tre ryg, bum bum, ud til siden, og så står den stille. Og så er det fleste gange, det er der, hvor gedden de kommer og hjerner til den. Eller hvis du ser, at du har en følger for eksempel, og den ikke rigtig virker så interesseret, men hvis du lige giver den stop, et rykker så stop, så er det som regel der, de hugger. Men jævn indspænding, og så et par stop, et par ryk. Avnene, vi har kørt med i dag, det er de her deviator jerkbaits fra Savage Gear. De fungerer pissegodt. Du kan både bare straight retrieve, altså jævn indspænding, og så kan du jerk dem. Den farter, du er bedst for os i dag, det er den her. Pike pattern. Også en af mine personlige favoritter.